Udbud og efterspørgsel. Det er sådan nogle kurver, man meget tit laver i økonomien, som viser en principiel sammenhæng. Her kigger vi på, hvordan pris og mængde i antal hænger sammen. Lad os sige, at en kantine på et gymnasie, de sælger pizzaer. Lad os forestille os, at man tager en meget høj pris for de pizzaer. Vi kan jo bare sætte den til for eksempel 250 kroner for en pizza. Så er prisen altså meget høj, vi er langt heroppe på anden aksen, prisaksen, som er den gamle y-akse. Og man må så sige, at der er nok ikke ret mange solgte pizzaer, når dagen er overstået. Lad os sige, at der er en enkelt eller et eller andet. Men det er jo lige meget, fordi vi skal ikke bruge konkrete tal. Vi siger bare, at der er få, det vil sige, at vi er herinde på vores antalsakse, og vi er heroppe på vores prisakse. Lad os sige, at vi er der. Det er sådan lidt ukonkret. Og så må det jo være sådan, at hvis man så sætter prisen ned, så bliver der solgt flere pizzaer. Og hvis nu man sætter prisen ekstremt lavt, altså 1 krone for en pizza, så kan man forestille sig, at der bliver solgt rigtig mange. Nogle vil måske bare købe 4 pizzaer for 4 kroner og smide nogle af dem ud. Det vil sige, at efterspørgselskurven, den må være faldende, når vi går mod højre. For eksempel sådan der. Så har vi ikke rigtig ansøgt noget specielt om det. Men det må være sådan, i hvert fald kan vi se rent principielt, at høj pris, så er vi herop, lille antal. Og lav pris, så er vi hernede, stort antal. Men så er der jo den anden side af bordet. Vi kunne kigge på tingene fra kantinens side. Der vil det vel være sådan, at hvis vi sætter prisen meget lavt, så vil der jo ikke være ret mange, der har lyst til at drive kantine, fordi så tjener man ingen penge. Det vil sige, at udbuddet af pizzaer bliver meget lavt. Omvendt set, hvis prisen er 250 kroner per pizza, så vil udbuddet blive meget stort, og det vil sige, at den kurve må gå nede fra omkring Origo et eller andet sted, lav pris, lavt antal, og så opad. Og det er altså den typiske udbudskurve. Og i øvrigt bruger økonomer den her kurve til at sige, at formentlig bliver prisen så dannet, alt andet lige om en masse antagelser, her hvor de to skærer hinanden. Det vil sige, der vil være denne her pris i ligevægtssituationen, og der vil blive solgt det her antal i ligevægtssituationen.